hvor kommer det der energiniveau fra? Jamen, altså, har du sådan en tendens til en lille smule tics? Sådan en lille smule, det kan jeg godt. Ja, sådan lidt overtroet, men det kommer fra tennisen. Men er det noget, du tænker over? Ja, altså nogle gange irriterer det mig faktisk at gøre det. Altså, fordi der kan ligge mærke, nogle gange er jeg ligeglad, så griner jeg lidt af det, ikke? Men nogle gange gør det, så irriterer det mig at gøre det, så sidder det i hovedet, shit, nu rører jeg ikke lige den streg. Og det, så kan jeg gå og tænke over det et kvarter og blive sindssygt indebrændt på mig selv over det. For det er jo latterligt, ikke? Altså, det er ikke sådan, at nu vinder jeg lotto, fordi jeg rører den der, altså, et to-tal ude på vejen, vel? Altså. Nej, så vil jeg gerne se dig løbe rundt inden i København og skulle røre alle de hvide. Og... jeg har været helt utrolig. Altså, jeg har været sådan også, altså nogle gange. Kan jeg huske en gang, jeg var på en restaurant, og det hele sejlede i Gatwick Airport, og vi var strandet i den der lufthavn, vi blev sindssyge, og der havde sådan en overtog, og så skulle jeg bestille noget mad, og så rørte ham der, tjener mig med hans skæg i hovedet, og tænker, jeg er nødt til at røre ham en gang til, så blev vi med at bestille mad, fordi han skulle komme til mit bord, og han sagde, skal du have mere? Ja, og så kom du kun, og så på et tidspunkt, så kører jeg bare sådan med mit hoved, lige op i hans hoved, fordi nu skulle jeg altså røre det der skæg igen, for det kan jeg, good luck. Og han var helt i chok, han var ved at tage sin pizza, og jeg rørte ham, og så rørte han mig sådan der, og så skulle jeg røre ham igen, så jeg måtte lige finde en, og så sagde jeg, hvad så, can I have a pizza? Thank you. Så jeg har haft nogle vanvittige ting, hvor det er helt utroligt, hvor folk har tænkt, okay, han er jo fuldstændig gagag ham der, ikke? Altså, jeg har haft nogle rigtig klassikere, ikke? Også en gang, så var der en, der ramte mig på hans fødder, og så blev jeg irriteret, fordi jeg skulle røre hans fødder også, han ramte mig, så jeg var nødt til at gå bag ham, jeg ved ikke, hvor lang tid, og så tænkte jeg, nu tager jeg chancen, og så ramte jeg ham, og så røg han ud. Ej, undskyld, sagde jeg så, jeg skulle lige røre hans sko, på noget røg min, ikke? Så fik han altså lige en ordentlig skinnebillede, jeg lover dig, han fløj igennem Heathrow Lufthavn, ikke? Ej, Starbucks Café lige i fjælsen. Jeg ved ikke, hvad der skal gøre. Så det er stoppet, så nu skal du ikke røre mine fødder, hvis du ikke vil falde, altså.